Hej. I dag der skal vi lave pandekager, fordi det er ikke kun forbeholdt franske fortorvscaféer om sommeren. Det er også en rigtig hyggelig vinterspise. Så følg med her. Det her, det er de bedste pandekager, du kan lave. Det er en hybrid mellem den oprindelige opskrift i de gamle Frøken Jensen kogebøger, og så de opskrifter, der findes i de nyere udgaver. Jeg har også rettet lidt i opskriften for at gøre den til den perfekte julepandekage, du kan lave. Du kan lave pandekagerne dagen inden, fordi det tager jo et stykke tid at lave dem, så kan du genopvarme dem. En opskrift til 4 portioner, 5 dl mel, 1/2 teskefuld salt, 2 teskefuld sukker, 1 teskefuld kardemomme, 3 æg, 4 dl mælk, 2 dl nesøl og 3 spiseskefulde smør. Du blander mel, salt, sukker og kardemomme, og så pisker du æg, øl og mælk sammen og rører det ned i melet. Smelt smøret på panden og tilsæt det. Hæld dejen i en kande og lad det hvile cirka en halv time, og så rør det op inden bagningen. Opvarm panden og hæld lidt smør på til den første pandekage. De øvrige er det ikke nødvendigt. Når dejen er tilsat det her smeltet smør, hæld lidt af dejen midt på den varme pande og drej den her hurtigt rundt, så dejen fylder det hele med et tyndt lag. Og vend pandekagen, når den er stivet. Er du lidt mere eventyrlysten, så kan du også prøve at se, om du kan vende den i luften. Ups. Pandekagerne stables eller foldes sammen og holdes varme og serveres med sukker, syltetøj, Nutella. Ja, der er mange muligheder. Men hvis du bruger flødeskum, så pas på, fordi hvis du bruger flødeskum i meget varme pandekager, så splatter det hele ud. Find den fulde opskrift på pandekagerne og en hel masse andre lækre opskrifter inde på min hjemmeside. Så jeg håber, du kigger forbi. Kan du have en fantastisk dag. Vi ses. Hej!